hvorfor er det så vigtigt, at vi prøver at lave noget for mænd? Mænd begår selvmord 3-5 gange så hyppigt som kvinder. Mænd lever 7 år kortere, hvis de ikke har en partner end mænd, der har en partner. Det at være uden for nære relationer, det er så bare den største sårbarhed. Men hvem har egentlig lyst til at blive rekrutteret på at være sårbar? For meget snak om at være alene, det bliver stigmatiserende, ikke? Vi inviterede mænd, ikke nogen specifik målgruppe, men hvis du er en mand, og hvis du har lyst, så er du velkommen. Der har været fuld hus, inden vi har noget at blinke. Mange mænd kan mødes omkring det der med at lave noget, og så opstår relationerne sammen med det, og der er naturen jo totalt oplagt. Meningen var, at vi lige mødtes over en kop kaffe, og så gik vi i gang. Det vendte ret hurtigt til at blive til, vi mødes, og så hen mod slutningen, så gik vi i gang. Fordi folk sad og snakkede. Det gav rigtig meget. Mere end at smøre maling på en båd. Okay. Aktiviteterne kan tiltrække mændene, men at det er relationerne, som fastholder. Mændene i talesætter, at der er blevet skabt et særligt samtalerum, hvor de også har kunne vise noget sårbarhed. Det, der er vigtigt for dem med mænd, de tror, de er alene om det. De tror fandme, det er kun dem, der har det. Der er bare noget særligt i det der mandefællesskab, der opstod. Det giver mening at komme der.